ansvarlig for det overordnede elnet i Danmark, som er leder og ejer den. Og alle møllerne har forbindelser med kabel over til transformerstationen. Der er simpelthen lagt kabel ud på havbunden, som er skudt ned i cirka en meters dybde. Og strøm fra den enkelte mølle bliver så samlet op i strække, hvor der typisk er 8-10 møller, der er samlet i en stræk og ledes så over til transformerstationen. Og der kommer strøm med en spænding på ca. 33 kV og kommer op i transformerstationen og bliver optransformeret til 220 kV. Og det der er det smarte ved at sætte strømmen op til 220 kV, det er, at man reducerer strømtabet, når man skal sætte strøm i land. Fordi strøm går selvfølgelig videre fra den transformerstation ind i land. Det går faktisk i land lige nord for Grenaa Havn og kører så ud til station Trige lige vest for Aarhus. Og efter strøm så fordeler sig ud på det overordnede højspændingsnet. Så kan det være, at den går hjem til jer, og det kan være, at den går hjem til alle mulige andre. Det er der ikke, der kan sige noget, som helst derude om, tror jeg. Selve transformerplatform består af et fundament, som er en sænkekasse, som er blevet flået ud og sat ned på havbunden. Og ovenpå har man sat selve det, der hedder topside, selve stålkonstruktionen der. Og det er ca. 1600 tons, man har løftet på plads i en løft. Inden på platformen er der 3 transformer, som omtransformerer strøm, og vi kan køre fuld produktion. Bare 2 af transformerne er intakt, det vil sige, at man kan have det ene ud til eftersyn. Hvis I kan se, så har Djursland også fået en lille helikopter lufthavn, som har kendingsbogstavet AHA, og det er simpelthen for, at man kan flyve ud og sætte teknikere af på platformen. Og ligesom møllerne, så er platformen fuldstændig ubemandet. Det er ikke meningen, at jeg skal være mennesker herude, men der er dog overnatningsmuligheder, hvis man skulle strand eller ud for at være herude i længere tid. Blandt har vi haft nogle ornitologer for at undertale fugle og registrere fugletræk i området, og blive klog på at marken her hen, så fuglelivet, de har boet i perioder på platformen. Det gør der selvfølgelig også i forbindelse med serviceforhold, kan der også forekomme det. Virkeligheden er jo sådan, at vi kan sejle folk på i søen herude til vores fugleområde, men i gang imellem kan man risikere at blive overrasket, og nogle gange har man også til at arbejde på mulighed for at flyve vores teknikere på helikopter. Men helikopter har også det problem med den overhisning, så vi har altså oplevet perioder, hvor nogle af vores teknikere har strandet i de andre af vores parker og har måttet overnatte i en primitiv sovepose, og det bliver også det kan man også opleve, det er jo også en oplevelse. Vi sætter nu kurs hjem mod Grenaa, og vi vil faktisk stort set følge det kabel, som er spurgt ned i havbunden. Så vi følger egentlig med strøm ind i land her, kan man se. Bærer de der små, mit gæt er, at vi laver omkring måske 150 megawatt i øjeblikket, som vi kører ind i land hjem til fjernsyn, og hvad man nu bruger strøm på i dag. Og der vil vi simpelthen bare følge med ind. Og så vil jeg sige tak for, at I kan lytte til mig, og så håber I får en god tur. Der er sandwich og kaffe nede i cafeteriet, hvis I ikke har mulighed for at få det. Og der er selvfølgelig også stadigvæk mulighed for at tage nogle billeder her over og sende ind til os i en deltage i vores lille konkurrence. Og hvis der er nogen, der har mod og lyst til at prøve at se, hvordan sådan en mølle ser ud indeni eller oven på taget af, så har vi sådan en virtual reality, hvor man kan få nogle specielle briller på, så man kan få en ekstra oplevelse.